I har besøgt det lokale hospital, hvor man beretter, at underernærede børn kommer ind, og antallet af underernærede børn bliver stadig større. Der kommer også ældre mennesker ind, som er underernæret. Her til morgen kom der en patient ind, som vi fik beretning om, at man ikke kunne redde, og så bløde. Der har været lignende tilfælde i løbet af ugen. Her der møder folk op, hvor vi er lige nu hver eneste dag for at se, om vi kan få noget fødevare hjem. Der er ikke noget fødevare i dag, der har været det heller ikke i går og i forgårs. Men befolkningen bliver registreret, og så håber de på, at hvis der kommer fødevare, at de så kan få andel i det.